Probably gonna kick here. Okay. The house, deadly, unforgiving. Back up, unforgiving, responsive. Chest piece. Ser sådan der ud. Health, exotic damage, resilience og ammo. Og mods, firearms, crit chance, firearms, crit chance, ja. Masken, det er firepower. Roll it, og så er der noget crit chance, burn resistance, mods, firearms, crit chance, knee pads. Den er roll it til firearms, der er noget critical hit damage. Ja, I kan jo se det lige om lidt. Så er der mods, det er stamina, crit chance og puls. Backpack, den er roll it til stamina. Så er der en major attributes, critical hit damage. Bum bum. Så har jeg noget stamina health på den, ja. Og support station healing speed og pulse critical hit damage. Og så er der savage gloves. Ja. De 7% mod targets out of cover. Og den er selvfølgelig med crit damage og hit chance. Og så er der den sidste holster, reload speed, that's it. Ja. Bam. Kan vi lige prøve her en gang. Hvad siger vi der? 25. Det er så hvor count karten ikke er i gang. Den skifter nu, må jeg se. Der. Nå, den dag 602 er jeg kommet lige op på. Så smider jeg lige den her. ...541.208 rammer jeg så der med healing packen. Ja. Det er sgu da okay. Og hvis vi går ind og kigger. Weapon damage 21.653. Critical hit chance 46. Crit hit damage 130. Ja, okay. Det må være det. Der ligger jeg lige op der. Løjse igen.